Hallo så YouTube, så melder vi live, eller live alive, men direkte fra Japan, Tokyo. Vi har faktisk været i Japan her allerede en hel dag nu. Vi ankom klokken 9 et eller andet i morges. Japansk tid, hvad kan man sige? Nogle af de andre har ikke sovet, hvor jeg har bare sovet nærmest hele vejen. Det var cirka en 9 timers tur. Prøv at holde os vågen hele dagen i dag. Klokken nu 20:00. Og det er med vilje, at jeg har valgt ikke at filme noget fra i dag, bare fordi jeg gerne lige vil chill rundt lidt og ikke skulle bære rundt på alt for meget udstyr. But we made it! Men jeg lover, at i morgen, der tager jeg med på tur. Der er ikke rigtig noget, vi har planlagt endnu. De første to dage i Japan her, vi vil bare gerne chill lidt. To dage her i Tokyo, og så tager vi så videre med lyntoget. Shinkansen, som skulle være sindssygt hurtigt. Det tager vi så videre med til Kyoto, hvor vi så er der i hvert fald 3 dage. Ikke? Jo. Hvor vi har lejet noget Airbnb. Lige nu bor vi i Shibuya, tæt på det store Shibuya fodgængeroverfelt. Der hvor man altid ser fine folk, der går sådan, altså, hvor det er helt kaosagtigt, uden at det faktisk er kaos. Men derefter ved jeg ikke, hvad planen helt er. Regner lidt med måske tage et tredje sted hen. Men så når vi så har været det, så tager vi så tilbage til Tokyo, hvor vi så chiller i 4-5 dage. Jeg stopper lige kameraet for i dag, og så ses vi i morgen. A few moments later. Godmorgen. Klokken er 9:30 cirka. De andre ligger og sover, og jeg kan ikke rigtig sove mere. Jeg vågnede første gang klokken 2, og så klokken 3, og nu klokken 4. Og så kigger jeg lige på telefonen, så står der, at solen stiger op cirka klokken 5. Så jeg tænkte, jeg skal ud og kigge på Tokyo, imens solen står op. Og måske kunne jeg få taget nogle rigtig fede billeder, mens byen stadig lidt sover. Og heller ikke så langt derfra ligger Harajuku, som er det helt store shopping street. Der ligger alle de fede butikker, der ligger Supreme, der ligger 3 eller 4 Supreme butikker her i Tokyo. Så ligger Double Taps, Neighborhood, Babe, op til flere Bathing Ape butikker. Ape butikker, som er undermærket af Bathing Ape. Og så ligger der Billionaire Boys Club, der ligger Stussy, der ligger Undefeated. Simpelthen så mange butikker, jeg nærmest ikke nævnte dem alle sammen, fordi det har jeg slet ikke styr på. Formålet med turen her til Japan er simpelthen bare at holde ferie. Og selvfølgelig også at lave noget YouTube, men det er ikke noget, jeg skal. Jeg er her strictly på ferie. Jeg har ikke nogen commitments, jeg har ikke sagt ja til at lave nogle jobs, jeg har ikke sagt ja til noget sponsor jobs, jeg har ikke sagt ja til noget Instagram-samarbejde, jeg har bare sagt ja til at bare tage på ferie med kæresten og min venner, Tanne og hans kæreste, Frederikke. Så det er bare at skulle nyde de her 14 dage, uden at skulle tænke på, at jeg skal levere et eller andet. Vi skal spise en rigtig masse god mad, og vi skal besøge rigtig mange fede steder, så det bliver bare mega nice. Åh, nu er vi ved krydset. Der plejer at være sygt pack på den her gade, men prøv at se, nu er der bare ingen mennesker nærmest. Helt stille. Ingen mennesker. Der plejer at være sindssygt mange mennesker. Flere hundrede mennesker, måske 1000 mennesker, der går over krydset på én gang. Lige nu er der så lige 1 eller 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller 6 eller 20 mennesker, der går her. Og Starbucks er lukket, så der er ikke noget kaffe lige nu. Det er jo fredag morgen, så der går nogle folk rundt og har det lidt vildt. Men normalt er det jo meget stille her, så det... Altså, det fede ved japansk kultur er, at folk er så høflige og ydmyge. Det her, det er faktisk mest larm, jeg hører fra mennesker på hele turen. Okay, nu har jeg været der en dag, men altså... Jeg kan godt drikke noget kaffe lige nu. Og det ser ud til, at alt er lukket. Og jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvor fanden jeg skal gå hen lige p.t. Du synes, du noget dele internet til mig? Nå, oh, okay. Det er okay. Tak. Ja, den kan ikke du have noget, jeg har på. Nå, det er så crew for de her 2 ugers eventyr i Japan. Frede, Alona og jeg har sovet 12 timer straight, hvor mændene her ikke har sovet sådan straight up sådan hele vejen igennem. Som I så, der stod jeg op klokken 9:30 jo, og var ude at gå. Vi har, i forhold til i morgen, så har vi helt fuld blue sky i dag. 20 grader. I går var der skyde, og det regnede endda. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, vi skal i dag, men jeg har en mission, og jeg skal have en ny rygsæk fra Porter. Så der vil jeg gerne hen i dag. Hvad er jeres plan? Neighborhood Noah. Nå, Frederik har ikke rigtig nogen plan. Sorry, templer. Masser af templer. Templer. Vi får at vide jo, at hvis vi bare skal se de største 2 templer i hver by, så har man sådan set nok templer. Så det er planen. Ej, hvor er det pænt. Så er der sgu et Japanese plate. Nice. Okay, den der er jo sådan levende opfra. A few moments later. Ja, vi går bare den vej i stedet for den vej. Der er godt view op fra Starbucks af. Vi står lige ude foran babyting her. I forhold til Tan, the man, så siger han... Hvis du skal lede efter hype, så er det altså Japan, Tokyo, du skal hen. Og butikken bag os er faktisk en af de første. Er det den første? Er den første original babe-butik on earth. Desværre, som alle andre hype-butikker her i Japan, og egentlig også bare resten af verden, så må man altså ikke filme derinde. Og så kommer vi lige forbi en Hakira-væg her, som I nok... Nogle af jer, de fleste af jer, kender nok kun til Hakira på grund af Supreme's collab, men det er altså en meget kendte manga-tegneserie fra Japan af.
Let's go! De er sgu skøre, de der japanere der. Hvor er sygt attitude? Ja. Og nu skal damerne have lidt coffee og roasted. Og for roasted, der er altså neighborhood. I ser her, der er ikke særlig mange butikker i Danmark, der har det. Og de butikker, der har det, er meget begrænset med deres... Hej YouTube. Er meget begrænset med lager, med hvad de har derhjemme. Tag den af jer, som du lige herovre, imens damerne får noget kaffe. Vi skal lige give Tanny en chance. Han er ikke så vant til at være foran kameraet. Men jeg vil gerne, han, til gengæld har han rigtig meget styr på style og måde. Så vi skal ind til neighborhooden her. Ja, det har vi. Lad nu være. Prøv. Vil du fortælle folket lidt hurtigt, hvad neighborhood er? Jamen neighborhood er et japansk brand. En af de ældste faktisk her i Japan. Og ham der står bag det, Shintaro Izawa, er en legendarisk mand inden for streetkultur i hele Japan. Og jeg har glædet mig så meget til at komme til butikken. Mm. Hvor kan man få neighborhood i Danmark? Der er ikke særlig mange butikker i Danmark, der Nej, har Woodwood. Woodwood har, ved vi. Ja, det er i hvert fald dem, der havde det fra starten af, og har det stadigvæk. Shout out til min mor Jens. Love you, bro. Jens Vindblad fra yes. Woodwood. Men nu er vi her i butikken i Shibuya, og vi glæder os sindssygt meget. Og prisen her i Japan er nærmest en tredjedel af det, man kan få for det hjemme. Men selvfølgelig med alle andre hype-butikker, så må vi heller ikke filme herinde. Så ja, sådan er det bare. Griner jeres. Okay, så vi har så alligevel det tid til noget frokost. Og jeg har altid drømt om at få sådan en Maine lobster roll. Jeg har aldrig fået det, de gange jeg har været i USA. Men nu står vi altså inde foran. De har en her i Tokyo. Der er kø, som I kan se. Hipster kø. Der er også bare midt i... Er det stadig Harajuku? With the sundae. Ja, jeg glæder mig til at smage den der lobster roll der. One American lobster. Okay, for here? Yeah. Okay, anything else? 1836, please. Okay. YouTuber. Are you filming for YouTube? Yeah. YouTuber. Can I film you guys? Yeah, sure. Can you say welcome to Japan? Say no. Welcome to Japan. One more time. Can you say it one more time? Yeah, one more time. Say no. Welcome to Japan. Thank you. Prøv lige at tjekke den her. Hvor sygt den ser ud. Tjek de her kød her. Det er altså min første. Det er min virgin lobster roll, jeg får lov til at prøve. Og det er jo sådan en amerikansk ting. Nu fandt jeg altså en her i Tokyo, så det skal prøves. Prøv at komme med sådan lidt brioche-agtig hotdogbrød. Og den vi har valgt er sådan lidt American version. Du kan også få sådan en japansk version, som selvfølgelig er tilpasset dem, ikke? Men altså, tjek det her. Jo. Hvis I nogensinde kommer forbi en loose lobster, så prøv det af. Det er smag. Himmels, det er mega juicy. Jeg ved ikke, om I kan se noget her. Se, hvor saftigt det er. Og kød, der er masser af kød. I forhold til, at du får derhjemme. I ved, hvor dyrt det er smag. Himmels. Okay, så står vi altså ude foran den store flagship store for Porter. Porter er jo fra Tokyo, Japan her. Og prisen er altså, som jeg sagde, ligesom alt så meget andet, som er fra Japan. Koster enten en halv pris mindre end det, der gør derhjemme, eller en tredjedel. Jeg er på jagt efter en rygsæk, så jeg tror, jeg vil ind og prøve at se, om jeg kan finde en. Vi fik sgu lige købt en taske her. Tan har købt sin femte item ind fra Porter. Fjerde. Tror jeg. Fjerde? Jamen, han købte det også ved en lille. Det er altså femte. Så er det femte. Yeah. Men har du ikke tre ting herinde i går? Jo. Og så en i den lille her Porter. Så han har ikke styr på det mere. 5 items inden for Porter. Jeg har så fundet den her taske her, som er mega nice. Jeg har sparet 3.000 på at købe den her. Og så er også den der. Og så BAM! Som heat, er baby. Heat hedder den. Mad Light. Mad Light. Som ikke kan fås andre steder end i Japan. Okay, det var lidt mærkeligt. House of Kitsune.